Jeg skal starte med mega smart. Du har en dam. Du har ingen idé om, hvor stor den er. Hvor mange liter der er i. Hvilket er rigtig godt at vide, hvis du skal behandle mod alle former for sygdom. Så skal du ligesom vide, hvor meget vand du har i din dam, for ellers så kan du ikke dosere korrekt. Og hvis du ikke dosere korrekt, så forsvinder dit problem. Men man kan finde ud af det på en ret smart måde. Det fedeste det er selvfølgelig, at når man fylder dammen op, så have en vandmåler på. Og lige holde øje med, hvor meget vand der er i. Men hvis nu, at du har glemt det, og du gør det med salt. Det er egentlig super nemt. Lad os sige, at jeg tror, at min dam den er 7.500 liter. Så putter jeg 25 kg salt i. Så venter jeg et døgn. Så måler vi saltpromillen med en saltmåler. Jeg ved, at den er 0,34 efter at have hældt 25 kg salt i. Og så laver vi et regnestykke, der hedder 25 kg salt divideret med 0,34 promille gange med 100. Og så får vi et præcist antal liter, som dammen er på. Og så kan du behandle ud fra det. Så simpelt kan det gøres. Ikke så meget hokus pokus. Og salten. Du kan skifte vand, så forsvinder salten stille og roligt. At lave doser af salt i kort tid, det er ligegyldigt for fiskene. Så et smart trick. Kan jeg det godt.